Hej. Kunne du tænke dig at lære, hvordan du kan hjælpe din klient videre, både på det bevidste plan og på det underbevidste plan? Så er hypnocoaching noget for dig. Du lærer de basale hypnoterapeutiske teknikker, således at du kan gå ind og arbejde med klientens underbevidsthed, og derved der kommer forandringerne langt hurtigere end ved lignende programmer. De udvalgte coachteknikker, der er lagt ind i uddannelsen her, de gør, at du har en bred vifte af muligheder for at kunne hjælpe klienten videre på det bevidste plan. Så hvorfor nu alt det her? Jamen, der er mange teknikker, hvor vi hjælper klienten videre på det bevidste plan. Det er bare sådan, at det bevidste sind, det rummer op til 7 informationsbit. Det underbevidste sind, det rummer op til 11 millioner informationsbit i sekundet. Bare for lige at fortælle forskellen. Så når det bevidste sind, det ikke rummer mere, så bliver det kastet bagved. Og derved, der man kan gå rundt her og tænke, jeg har det fint nok med den her situation, jeg kunne faktisk ikke arbejde med den. Når vi så alligevel går ind og arbejder med den, så kan man godt se, at der stadig er noget ladning på. Og det er fordi underbevidstheden, den er deduktiv, den husker alt omkring dig, ved alt omkring dig. Det er for hypnocoaching. Så har du et ønske om at hjælpe folk videre, hurtigt videre, så er hypnocoaching bestemt en uddannelse for dig. Uddannelsen den starter her den 7. juni, foregår inde på Komvel i Roskilde på Vesterkirkevej nummer 12. Du er meget velkommen til at gå ind og se på min hjemmeside, Brian Larsen Hypnose, og så under hypnocoaching, der står der under uddannelse også, der står der noget mere omkring uddannelsen også. Du er også velkommen til at kontakte mig på telefon 20 67 86 26. Det er 20 67 86 26, hvis du vil høre mere omkring uddannelsen. Om den er noget for dig også selvfølgelig. Det var godt, det var lige det, jeg vil sige. Kan I have en rigtig god dag derude. Hej hej.